Hej og velkommen til endnu en omgang af dagens ord her fra Bibel- og Missionscenteret. Inden jeg går i gang, så ønsker jeg lige at slå et slag for vores streaming-gudstjenester hver søndag kl. 10.30. Og før det kl. 10, så har vi vores junior børnekirke, som også bliver streamet online. Så husk endelig at få fortalt jeres børn, selvom at corona er her, så er kirken stadigvæk i gang. Bibel- og Missionscenteret er stadigvæk i fuld sving. Vi sover ikke, og vi har ikke tænkt os at lukke ned. Så hver søndag kl. 10 er der juniorkirke, og 10.30 er der så efterfølgende gudstjeneste. Så hold jer ikke tilbage, men sørg for at logge på Facebook og se med der. Så i dag så ønsker jeg at snakke omkring noget, som vi alle sammen, vi på et eller andet tidspunkt, har oplevet i vores liv. Det går jeg i hvert fald stærkt ud fra. Det er det her med at have fokus. Have fokus på et eller andet. Og det fokus, det kan jo enten være på arbejde. Det kan være karrieremæssigt. Man ønsker at nå så langt som overhovedet muligt, når det hvad angår karrieren. Og det er også fuldstændig fair nok. Sporten, hvad end man er en aktiv sportsudøver eller en sportsfan, har man fokus på sit yndlingsteam, man har fokus på om hvorvidt der er blevet solgt eller købt i det sidste transfervindue, eller hvad end det måtte være. Fokus på familie, fokus på venner er jo nok noget af det, som mange af os har ekstra meget fokus på nu her med coronavirus. Man kan have ufattelig stor fokus på ens fritidsinteresser, hvad end det måtte være. Og det jeg gerne vil sige med det er jo, at vores fokus, det er jo så at sige vores drive, det er det, der holder os kørende, det er det, der får os til at bevæge os fremad. Det er vores benzin, det er det, vi bruger for eksempel når, med hensyn til arbejde. Vores fokus jo er at komme på arbejde, det er at komme og gøre et godt stykke arbejde, det er at kunne komme og gøre et godt stykke indtryk og vise, at vi kan, vise, at vi har det, der skal til, vise, at man har det, der skal til for at være en far, en mor, en kone, en mand, en ven, whatever end det måtte være. Så vores fokus er ufattelig vigtigt. Vores fokus, hvad vi har vores fokus på, er også det, som er med til enten at give os energi, eller dræne os for energi, og dræne os for glæde, eller kunne give os glæde, kunne fylde os op med negativt, eller være med til at tømme det negative ud af os, så vi kan få noget positivt ind i os. Så det, vi har vores fokus på, er ufattelig vigtigt. Og det står der også meget om i Bibelen. Bibelen opmunter os til også at have fokus. Tænk på, hvad er det, vi giver vores tid til. Tænk over, hvad er det, vi investerer vores tid i, og investerer vores tid på. Er det på at gå og være bange, have angst i livet, og være bekymret for dagen i morgen? Bibelen siger jo også, at vi skal ikke bekymre os for dagen i morgen, fordi dagen i morgen har nok i sig selv. Du kan jo ikke lægge noget mere til dit eget liv, bare ved at gå og være bange for det, der kommer. Være bange for det, der måske kan komme. Meget af det, som jeg i hvert fald oplevede i mit liv før i tiden, det var det der med, at jeg var jo bange selv for det, der ikke var. Jeg var jo bange for noget, som der endnu ikke var manifesteret endnu. Det var noget, der foregik oven i hovedet på mig. Jeg forestillede mig simpelthen ting, der skulle ske eller kunne ske, og så var jeg bange for det, og det kunne holde mig tilbage som et fokus i lang tid, i lange perioder. Det kunne være fokus på det negative, det kunne være fokus på det, der måske kunne gå galt. Med andre ord, jeg var pessimist. Det er også fair nok at kunne have en smule angst i sit liv. Angsten er jo med til, at man lige trækker sig tilbage, et skridt tilbage, analyserer situationen og tænker på, hvad kan jeg gøre her? Så det er også fair nok. Men det, der bare er synd og skam, det er, at mange mennesker, mange kristne, de ikke opnår deres fulde potentiale, de opnår ikke det, som Gud har for dem, fordi de udelukkende lader frygten holde dem tilbage, at de udelukkende har fokus på det negative, fokus på et eller andet, noget, der måske er sket før i tiden, er stadigvæk det, der hjemsøger dem, er stadigvæk det, der styrer dem og er pejlemærke i deres liv. Det, der det endte galt før i tiden, det er vel også endte galt nu. Det, der det gjorde jeg forkert sidst, det vil jeg også gøre forkert nu. Det, der det ødelagde jeg fuldstændig sidste gang, jeg prøvede på det. Så jeg vil endelig ikke tænke på det. Jeg vil endelig ikke overveje at gøre det igen. Så vores fokus er ufattelig vigtigt, og det er også det, jeg vil snakke om nu her.
Der står i Bibelen, Matthæus 6:33, der står her: "Men søg først Guds rige og hans retfærdighed." Eller med andre ord, dit fokus, lad det først og fremmest være på Guds rige og hans retfærdighed. Mange, de kan måske tænke sådan, når de læser et skriftsted som det her, at Gud, han er egoist. Gud, han er selvcentreret. Gud, han tænker kun på sig selv. Gud, han vil have, at vi hver eneste dag kommer og bøjer os for ham, bøjer os i støvet. Fordi det er sådan, han er. Han er selvoptaget, og han er selvcentreret, og så videre. Det er der måske nogen, der får ud af at læse os skriftet her. Men det, vi skal tænke på, det er, at Gud, han er vores far. Bibelen gør meget ud af at beskrive ham som vores far. En kærlig far. En far, der vil os det allerbedste. Bibelen siger også, at jeg ved, hvilke planer jeg har for jer. Og det er planer om kun det gode, om kun det rigtige, om lykke, om succes, og ikke om forbandelser, ikke om ulykke. Så at der står her, at vi skal søge Guds rige allerførst, er ikke ment som noget negativt. Det er ikke ment for os til at få et negativt billede af, hvem vores far i himlen det er. Fordi når man så læser i Matthæus 6:33 hele verset ud, så står der: "Søg først Guds rige og hans retfærdighed, så skal alt det andet gives jer i tilgift." Så hvis jeg der sidder derude og lytter med, hvis I kan sige sammen med mig, alt det andet, det vil vores far i himlen give os i tilgift, i det vi retter vores fokus på ham. I og med, at vi søger ham, i og med, at vi påkalder hans navn, enten ved, at vi har lovsang, det kan jo eventuelt være, når vi har streaming gudstjenester, eller når vi har vores rigtige gudstjenester om søndagen, vi mødes sammen som hans kirke i den fysiske bygning og lovpriser ham, løfter vores stemmer op til ham, eller vi beder derhjemme, eller vi beder, når det er, vi er sammen i ugedagen, eller hvor end det er, når vi bare på et eller andet tidspunkt søger ham, har vi fokus på ham, har vi vores blik rettet mod ham. Og så står der, at alt andet, det vil han give til os i tilgift. Så grunden til, at han gerne vil have, at vi søger ham allerførst, det er netop fordi, han har noget, han vil give til os. Er netop fordi, han ønsker åbenbart noget for os. Det er fordi, han ønsker os det allerbedste. Det er fordi, han ved nøjagtigt, hvad det er, vi har brug for. Også nu her, hvor man sagtens skal hælde over til at være mere negativ, mere bange, end man normalt plejer at være på grund af alt det, der sker. Og igen, det er jo ikke unormalt at være bange. Vi er mennesker, så det at være bange, det at kunne holde os tilbage af angst, det er ikke unormalt. Men igen, Gud, han ønsker ikke, at det er der, vi skal tilbringe resten af vores tid, resten af vores liv, at være bange og holde os tilbage og ikke kom til at opnå det, som han ønsker for vores liv. Så søg først Guds rige og hans retfærdighed, så skal alt det andet gives jer i tilgift. Der står i prædikernes bog 3, 1-8, der står igen omkring det her med, jamen igen, så er der tidspunkter, hvor at det er tid til at have fokus på det her, og så er der tidspunkter, hvor at det er tid til at have fokus på noget andet. Og der står sådan her, jeg læser ikke hele kapitlet, jeg læser ikke lige alle versene, men I kan selv prøve at læse prædikernes bog 3, 1-8, faktisk næsten hele kapitlet, der det drejer sig om, eller det handler om, om fokus. Og så står her, alt har sin stund, eller med andre ord, der er noget, der på nogle tidspunkter kræver dit fokus, og så er der på andre tidspunkter noget andet, der kræver fokus. Alt har sin stund, og hver en ting under himlen sin tid. Tid til at fødes, tid til at dø, tid til at plante, tid til at rydde, tid til at dræbe, tid til at læge, tid til at nedrive, tid til at opbygge, tid til at græde, tid til at læge, og tid til at sørge, og tid til at danse. Så fokus, det kræves af os meget af tiden. Og det Bibelen også ligger op til her, jamen det er jo igen, at der vil være tidspunkter, for eksempel ligesom nu, hvor at der er meget fokus på corona, eller på sygdom, eller der er fokus på angst, der er fokus på, hvad kan vi nu ikke gøre, og hvad må vi ikke gøre.
Men til det, så er der bare at sige, at der altid er tid til at have fokus på Gud. Der er altid tid til at rette vores blik på ham. Matthæus 6:33. Søg først Guds rige og hans retfærdighed. Der står ikke om, søg først Guds rige og hans retfærdighed i de her situationer, eller i de her episoder, eller i de her perioder af dit liv. Der står bare overordnet, generelt, søg først Guds rige og hans retfærdighed, og så vil alt andet blive givet til jer i tilgift. Salmerne, dem har jeg ikke tænkt mig at gå igennem nu her eller læse. Der er temmelig mange kapitler der, men salmisten, forfatteren David, som har skrevet de her salmer, kan man også se, at som kristen, som troende, så er det ikke ens betydende med, at så snart man har valgt at lægge sit liv ned for Gud, at man har valgt at lukke ham ind i sit liv som herre og frelser, at så eraser det, så annulleres alt negativitet, at alt modstand og angreb og så videre, dårlige tanker, negative tanker, dårligt selvværd, sådan nogle ting kan stadigvæk poppe op, sådan nogle kan stadigvæk springe på en og være til hinder for en, at man opnår det, som Gud har for dig. Og det kan man se i salmerne, hvor David, han, man kan se, der er en, der er nærmest en rytme, eller der er nærmest et mønster, hvordan det er skrevet. At det hele, det starter ud med, at han hylder Gud. Han hylder Gud, når det er lyst, det ser lyst ud, og det har gået ham godt. Han har opnået sejr, eller han har opnået succes, eller han har fået komplimenter af venner og familie, eller dem, som han er konge for, dem, som han leder, de elsker ham. Og det ved vi nok alle sammen, så er det bare kanont. Så er det jo super let at være optimist, så er det super let at se lyst på dagen og se lyst fremad. Så er det super let at glæde sig til dagen i morgen. Så er det super let at møde op en mandag og så have et smil på læben. Og sådan starter det. Men når man så læser salmer, når man læser hans historie, når man læser det, som han har på hjertet, det han deler David, så er det jo, at så går det fra at være rigtig, rigtig godt til at gå rigtig, rigtig skidt, hvor altså, han oplever det stik modsatte, at vennerne forlader ham, at vennerne stikker ham i ryggen, de bagtaler ham, de misbruger hans tillid. Der er flere steder i salmerne, hvor han siger, Gud, hvor er du henne? Mine fjender er mange. Mine fjender, de kommer både fra højre og fra venstre. De vil mig det ondt. De vil ønske at slå mig ihjel. Og alt, hvad man nu ellers kan komme med, er dårlige ting, der rammer ham. Og så er det lige pludselig, at det slår over til, jeg takker dig, Gud, fordi at du hjælper mig. Jeg takker dig, Gud, fordi at du har hjulpet mig igennem de her situationer. Jeg takker dig, Gud, fordi at du vil hjælpe mig igennem det, jeg står i nu her. Og det er fordi Matthæus 6:33, det er altid tid til at søge Gud. Det er altid tid til at søge hans rige, søge hans retfærdighed allerførst. Og det havde David oplevet, det havde han erfaret, den åbenbaring havde han. Så det er derfor, man kunne se, at han kunne gå fra at sige, sådan Gud, nu kører det, til at sige, Gud, hvor er du henne? Men han vælger at søge ham på trods af det her. Og så er det, der sker, at det hele, det slutter selvfølgelig af med i salmerne, at han priser Gud, at han ophøjer ham, han opfordrer andre til at ophøje Gud, for den mægtige Gud og den mægtige far, og forløser af velsignelse og kærlighed og fred, den slags forløser er han. Han forløser de her ting. Han giver de her ting. Og det er det, han ønsker, vi skal opleve, også i de her tider, hvor vi kan være bange og have angst i vores liv. Hvor vi kan være bange for vores eget liv og have angst for på vegne af andre. Så søg først Guds rige og hans retfærdighed, så skal alt andet gives jer i tilgift. Så vi takker dig, far, fordi du er mægtig. Vi takker dig, herre, fordi det er altid er tid til at søge dig. Du har altid en åben dør. Tak fordi, at himlen er åben over vores liv, herre. Når vi søger dig, så skal vi finde dig. Når vi banker på, så bliver du åbnet op for dig. Og når vi beder til dig, så vil du altid høre os, far. Du er aldrig langt væk. Du er altid nær i Jesu Kristi navn. Amen. Så Gud velsigne jer, og have en rigtig god dag. Og igen,
Søg først Guds rige og hans retfærdighed, så skal alt andet give os et tilgift. Amen.